Det er Julia fra Eriksøholdet, og hun har spillet første halvleg og må ikke spille mere. Og du kan selv fortælle, hvorfor, Julia. Jeg skal til debuttræning i aften, så jeg må ikke spille helt fuldtid, så jeg er klar til træningen. Okay. Og hvad synes du om kampen indtil nu? Jeg synes ikke, vi spiller særlig godt. Når man også selv laver fejl, så det er svært at få hovedet op igen. Men vi må se, om vi kan få vendt om på det hele. Ja. Og hvordan er det at spille mod Assens? Det er fint. Det er ligesom at spille mod alle andre hold. Hvad siger du? Det er ligesom at spille mod alle andre hold. Okay. De er ikke bedre end dem, I har spillet med indtil nu? Jo, de sidder lidt tættere på og lidt hurtigere på bolden, men så er det også godt. Ja, for I har klaret jer godt indtil nu. Du kan lige fortælle, hvem I har spillet mod. Vi har spillet mod Ingeøskolen, og så har vi spillet mod nogen fra Brandeplan. Ja, og hvordan er det gået? Vi vandt det første 4-1, og så vandt vi 8-0 imod Ingeøskolen. Okay. Ja, men vi håber det bedste. Anden halvleg er i gang, og resultatet er 3-2 til Assens, men det var ikke ved, vel? Nej. Tak for det.